Hej, vi er så taget ud i dag for at se seriefodboldspillerne spille fodbold. Det er Chang mod KB81, som skal spille i dag. Og vi vil finde ud af, hvordan det er at spille fodbold som seriefodboldspiller. Så lad os kigge på det. Hvordan gik det i dag? Det gik lige knap så godt. Jeg tror, vi tabte 5-2. Men det går op og det går ned. Hvordan kan det være, når du er målmand? Er det ikke lidt skidt så? Jo, altså det hedder målmand. Og jo, altså... Men man skal se på holdet som et hele. En dygtig målmand kan ikke klare det hele. Det har også noget med forsvaret og med den generelle indstilling at gøre. Det giver dig fuldstændig ret i. Jeg har selv været måldød mand. Ja. Hvor lang tid har du spillet fodbold så? Ja. Lige sådan jeg var knægt, lidt som 6 år, men ude i Chang har jeg spillet i 1,5 år efterhånden. Okay. Jamen det er, som alle andre klubber kunne jeg forestille mig, at vi hygger os, vi træner, når vi kan samle nok folk til det, ellers så handler det om at være sammen. Tredje halvleg, når vi sådan noget, det hedder. Hvor langt er I kommet? Sådan udviklingsmæssigt, eller hvor vi ligger henne, eller hvordan? Vi kan tage udviklingsmæssigt. Ja, altså vi har selvfølgelig nogle gode spillere, men altså vi kan jo alle sammen lære noget. Vi spiller jo ikke på særlig højt niveau, så der er masser af udviklingspotentiale for holdet. Dan Mark. Synes du, at unge de skal blive med at spille fodbold? Ja, selvfølgelig. Det er en sund aktivitet, hvor man kommer ud og får rørt sig lidt. Det har helt sikkert flere positive virkninger på kroppen, end det har at sidde og spille computer for eksempel, eller lave andre stillesiddende aktiviteter. Er det hårdt sådan, altså for mange skader og sådan noget? Det kan man godt, og specielt på så lavt niveau, fordi at man ikke varmer ordentligt op, og man ikke træner tilstrækkeligt. Så man er ikke særlig smidig, og man er heller ikke måske helt forstandig nok, når man går på banen og påpasselig og tænker på sig selv. Så du mener altså, at nybegyndere de kommer til at få flere skader ind? Nej, altså det handler om at passe på sig selv, det handler om at tænke sig om. Det er kun et meget lavt niveau, vi spiller på. Man skal ikke satse liv og førlighed for at vinde en tackling eller sågar vinde en kamp. Altså det er kun for sjov, selvom vi gerne vil vinde. Tak for det. Det var slet. Den er klar. Vi har lige været ude at se Chang og KB81 spil. Det var KB81, som vandt 5-2 over Chang. Efter kampen, der nåede vi kun lige at fange en, fordi alle sammen de skyndte sig at gå i bad. Og efter bad, ja, der nåede vi selv at fange, fordi de skulle skynde sig hjem. Vi har fundet ud af i dag, at fodbold det er en god måde at bruge sin fritid på, i stedet for bare at sidde derhjemme foran computeren. Og det er godt at komme ud og røre sig lidt. Så tak for i dag.